tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gelling og Hammershus, kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år, nu har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden, vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre, end verden af i går. Hej og velkommen til Sigurd fortæller Danmarks historie. Vi sender direkte her fra Nationalmuseet, og vi er kommet til en helt fantastisk tidsalder, som jeg har glædet mig meget til at fortælle om. Det er nemlig enevælden. Det var det omkring, der kom masser af nye ting til Danmark. Der kom både kaffe, og der kom chokolade, og der kom tobak, og så kom der også aviser. Danmark var, som du måske kan huske, næsten helt ødelagt ovenpå en masse krige. Det var gået helt galt. Danmark var fattigt, folk havde det skidt, Bornholm havde befriet sig selv, men alligevel så var folk mega sure. Gør noget, sagde de til kongen. Og kongen, ja, det var stadig Frederik den 3. Tænk Frederik den 3., hvad skal jeg gøre, hvad skal jeg gøre, hvad skal jeg gøre? Nå jo, jeg indkalder til et stændermøde. Så indkaldte han til et stændermøde, og det betød, at folk fra alle samfundslag blev indkaldt. Der kom altså både folk fra adelen, der kom præster, der kom herremænd, der kom købmænd, der kom alle mulige. Så, nu er vi her vist alle sammen, sagde kongen. Men bønderne var slet ikke inviteret. Ja, sagde kongen, og så satte han sig ellers til at drikke noget varm kakao. Nu skal vi have fundet ud af, hvordan vi løser det her. Ja, vi kunne fyre nogle soldater og spare nogle penge, var der nogen, der sagde. Vi kunne også indføre flere afgifter, sagde andre. Ikke tale om, sagde købmændene. Jo, jo, god idé, sagde præsterne. Herremændene skal også betale. Hvad? Os skal vi betale, sagde herremændene. Ikke tale om. Nej, afgifter er bedre. Nej, sagde købmændene, afgifter, det går jo ud over os. Og på den måde, ja, så var der meget mange diskussioner. Men kongen, han sad altså og drak masser af varm kakao og tænkte over det. Og så sagde han lige pludselig, nu indfører jeg enevælde. Enevælde, sagde de andre. Hvad er det for noget? Fordi vi vil gerne bestemme. Jamen, det skal I ikke, sagde han. Det er mig, der bestemmer. Jamen, vi vil gerne bestemme. Jamen, det kan I ikke, for det er mig, der bestemmer. Jamen, hvad er det, du bestemmer? Jamen, jeg bestemmer, at I kan ikke bestemme, om jeg skal bestemme. For hvis jeg ikke bestemmer, så er det jo jer, der har bestemt, at jeg ikke skal bestemme, hvad I skal bestemme. Jamen, vi bestemmer, at det kan du slet ikke bestemme, sagde herremændene. Jamen, det bestemmer jeg, sagde kongen. Og så var der ikke mere at snakke om. De andre kunne ikke stille noget som helst op, og derfor så indførte kongen enevælde. Her kan du se et billede af arvehyldningen, som det hed, fordi han lod sig nemlig hylde som enevældig konge, og det betød, at nu skulle kongens søn altid arve tronen. Kongen griflede alle de nye love og regler ned sammen med ham her, Griffenfeldt. Og ja, det blev altså til enevælden. Og det må da egentlig have været dejligt sådan at have været enevældig konge og bare kunne bestemme det hele, at man ikke skal spørge nogen som helst om lov til noget som helst. Hvis man skulle prøve at forestille sig, hvordan det var, ja, så har han nok haft sådan en krone på, og en eller anden flot kåbe har han sikkert også haft på. Og så, ja, så har han sikkert marcheret gennem lokalet sådan nogenlunde sådan her. Landets konge, og jeg har mig en magt. Det er bedst for Danmark, det har jeg altid sagt. Jamen, hvem med os? Vi er landets herre mænd. I kan godt tage hjem og blive bundemænd igen. Jamen, vi vil også bestemme. Fis af, I kan hygge jer derhjemme. Ja. Vi ved, hvilken lov, der skal gælde. Fis af. For nu er det enevælde. Ja, ja, ja. Nu der chokolade og kaffe og avis. Det skal kongen nyde, og her får vi en pris. Ja. Jamen, hvad med os? Vi vil også smage lidt. Ja, vi har godt af grød og kartofler, kål og fedt. Jamen, vi vil også bestemme. Fis af.
vi kan hygge jer derhjemme. Ja. Vi vil vælge en lov, der skal gælde. Fis af, for nu er det ene vælder. Ja. Endelig har jeg magt og kan gøre, hvad jeg vil. Ingen fjollet adel skal prøve at hjælpe til. Vi vil også styre, og konge giv os lov. I har jeres gård, I kan styre jeres plov. Jamen, vi vil også bestemme. Fis af, I kan hygge jer derhjemme. Vi ved, hvilken lov, der skal gælde. Fis af, for nu er det ene valget. Ja, sådan gik det altså til, at der kom enevælde. Chokolade, kaffe og avis og tobak, ja, det var helt nyt. Og vi har sendt vores reporter til den gamle by i Aarhus for at prøve at se, hvordan folk egentlig tog imod alle de nye ting. Vi er taget til den gamle by her i Aarhus, og der er der huse tilbage til 1660'erne, hvor der gik rygter om, at kong Frederik den 3. ville lave et statskup. Kom, vi går ind og kigger. Husene her i den gamle by giver et rigtig godt indblik i, hvordan folk levede i gamle dage. Og tiden op til 1660 var præget af, at folk havde det virkelig dårligt. Og derfor så håbede de på, at der kunne ske noget nyt, og kongen havde en idé. Han ville have enevælde. Det betød, at det var ham, der skulle bestemme det hele. Og efter ham skulle det være hans søn og hans søn igen. Og her er så den gamle købmandsgård fra 1597. Og ikke nok med, at man kunne købe alle mulige ting herinde. Der kom nemlig både kaffe og tobak og aviser. Nej, det var også her nyhederne bredte sig. For eksempel nyhederne om kongens planer om et kup. Og det dufter. Godaft, Christen. Hvad går med dig i dag? Det er et mirakel. Det er et mirakel. Hvad er det for noget, du står og fabler om mirakel? Jeg har aldrig set det før. Synes du ikke lige, du skulle have slappet lidt af mig? Det er helt vildt. Vi har fået kaffe. Kaffe? Ved du hvad, det har jeg godt hørt om, men jeg tror ikke, det er noget for mig. Det vil jeg. Prøv at forestille dig, at der kom noget helt nyt til landet, som for eksempel kaffe. Det var godt nok vildt. Jeg har en langkål her, så kører man rundt på den her. Ja, ja. Ej, hvad skal du bare se her? Jo, nu skal du bare se. Tror du ikke, man skal komme ned i sådan en kop her? Man måtte prøve sig frem, for ingen vidste helt, hvad kaffe var. Goddag, Christen Emanuel. Goddag, Kramer. Nå, hvad er du så selv i dag? Jeg har noget helt fantastisk til dig, Christen Emanuel. Det har jeg. Nå, og hvad skulle det så være? Nu skal du bare se. Det er en vægt, der en veje i pund. Nå. Yeah. Det har jeg aldrig hørt om. Næh, en vægt var også noget nyt. Nå. Så balancerer det. Hvad er nu det for noget nye målens noget? Men jeg har da også andre fine ting, Christen. Nå, hvad er det så for noget? Jeg har til noget, der hedder tobak. Tobak? Ja, tobak. Og så har jeg noget, der hedder en avis. Nå. Ha! Det er jeg overhovedet ikke god for. Vores konge Frederik den 3. har lavet et statskup. Et statskup! Der skal have 2 skilling sukker. Goddag, Ophelia. Jeg har jo de her fine sukkertoppe. Vi kan lige prøve, om vi kan veje. Det kan være, det passer lige præcis med, at der er for 2 skilling. Sikke meget nyt, der kom. Ved du hvad, du får bare en dem her. De er alle repakket ind. Værsgo, Ophelia. Sådan. Nå! Det ser da ud, som om du kommer meget omkring de fine nye ting, hva? Ja. Så må du hellere give mig 10 ristaller. 10 ristaller? 10 ristaller. Nå, det var godt nok dyrt, Krammer. Ja, som det er. Jamen, ting koster jo. Ja. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, jeg tror, at der blev sagt 10. Ja. Så 10. Ja. Så er den også betalt. Ja. Ja, tak, Christen Emanuel. Ja, selv tak, Kramer. Ja. Og fortsat god færd. Tak. Ja, det der med enevælde. Hvis jeg lige skal forklare lidt mere om det, så betyder det altså, at kongen bestemte. Og han bestemte over
adelen, som igen bestemte over præsterne, som igen bestemte over borgerne, som igen bestemte over bønderne. Hey, det er der jo ingen, der kan huske, hvem der bestemmer over hvem her. Hvem var det, der bestemte over hvem, sagde du? Nej, det var kongen, der... Jeg siger, kongen bestemte over adelen, og det var adelen, der bestemte over... Kan vi ikke bare sige, at du siger, at kongen bestemte over det hele? Det altså helt seriøst. Jamen, det er mig, der er produceren. Jamen, bare fordi du er producer, skal du da ikke bestemme? Sådan troede jeg faktisk, det var. Ej, hør nu her, jeg er jo sikker, at jeg skal da bestemme det. Okay. Men det er det sædvanlige her. Jeg ved snart ikke, hvad der foregår. Ja, prøv lige, altså uanset hvad, hvis nu du bestemmer, at jeg siger, at det er kongen, der bestemte. Er det, en aftale, okay. Så er vi enige om det. Fint det var kongen, der vi prøver igen. Det hele. Ja, det var kongen, der bestemte det hele. Er du glad så? Ja, det er fint. Ja, det er godt. Sådan. Ja, hvad står der så her i den her avis? 60.000 mennesker bor der i København nu. Det er godt nok mange. Jeg bliver helt svedt ved tanken om så mange mennesker i en by. Jeg synes nu, det er dejligt at bo her i min gamle by i Aarhus. Det var stadig et mysterium. Hvad skulle man stille op med den nymodens drik? Kaffe? Jeg prøver altså lige en sidste gang. Jeg må da kunne få noget at lave. Der skal nok bare rigeligt med bønner i. Måske er det sådan her, man laver kaffe. Gennem hele historien har man skulle prøve at finde ud af, hvordan de nyeste opfindelser skulle bruges. Kan vi vide, om det er det, der er kaffe? Jeg tror altså aldrig nogensinde, det der kaffe det bliver populær. Ja, sådan gik det altså til, at kongen lavede et kup. Nej. Sådan gik det til, hvad? At de fik kaffen, og så fik de avisen, og så læste de om, at kongen lavede det. Sagde jeg da også. Nej, du sagde, at sådan gik det til, at kongen lavede et kup. Kan du så ikke bare selv sige det? Jo. Sådan gik det til sidst, at borgerne i Danmark fik at vide, at kongen havde lavet et kup, for de havde både fået kaffe og avis. Sådan, så kan du godt gå. Og enevælde. Ja. Ja, gå nu. Ja, jamen, vi skal med den der hestevogn. Ja, kom, jeg vil med hestevognen. Ja, tak til vores reporter her fra den gamle by i Aarhus, og vi håber, han nåede sin hestevogn. I København var der en stjernekigger. Ligesom Tycho Brahe, han hed bare Ole Rømer. Han sad oppe i toppen af Rundetårn og kiggede på stjerner. Han fandt ud af mange ting. Han fandt blandt andet ud af, at lyset bevæger sig. Han fandt også ud af, at der er noget, der hedder lysets hastighed. Og derfor fandt han også ud af, at der er noget, der hedder et lysår. Det er den tid, det tager for lyset at bevæge sig i et helt år. Han fandt også ud af at måle og veje ting. Han opfandt en milevogn, der var hjul på, og når man kørte afsted med den og talte, hvor mange gange hjulet drejede rundt, ja, så kunne man beregne afstande. Derfor kunne man sætte milepæle op, ligesom den her, imellem byerne, og regne ud, hvor langt der var fra den ene by til den anden. Ole Rømer blev meget berømt. Her kan du se en statue af ham. Han blev også borgmester og politidirektør. Han sørgede for, at der kom kloakker, og han sørgede for, at der kom gadebelysning med olielamper. Ja, Ole Rømer, han bedrev mange ting. Danmark fik ny konge, og det var Christian den 5. Det er ham, du kan se her. Han var ikke selv alt for klog, men heldigvis så havde han Griffenfeldt til at hjælpe sig. Griffenfeldt, han blev udnævnt til over- og geheimekammersekretær. Han var med til at lave danske lov, og den gav folk flere rettigheder. Griffenfeldt prøvede at undgå, at Danmark kom i krig mod Frankrig og Sverige. Hvad for noget, sagde kongen. Få ham væk! Få ham væk! Og så blev Griffenfeldt sendt afsted op til en norsk ø. Jamen hør nu her, sagde Griffenfeldt. Det ender med, at Frankrig kommer til at bestemme det hele. Ja, det er godt med dig, du der over og under og geheime kam og sikre fuld i hud. Du kan bare blive spærret inde på den der ø. Der var ingen, der ville lytte til ham. Han kom i fængsel på den lille ø i Norge og blev dømt til døden, men han blev heldigvis benådet i sidste øjeblik. Men det viser faktisk, at Griffenfeldt fik ret. Nu kom Skånekrigen nemlig, og den skånede ikke ret mange. Der var mægtige søslag. Søhelten Niels Juel udkæmpede mange søslag. Blandt andet besejrede han den svenske flåde i Køge Bugt. Svenskerne måtte overgive sig, og her ser vi, hvordan Landskrona overgiver sig til Christian den 5. Hurra, hurra, råbte kongen. Vi har vundet!
Og det havde de også. Men Griffenfeld fik jo altså ret. For Frankrig var blevet så stærke, at franskmændene nu bestemte det hele. Ingen grænser skal flyttes, sagde den franske konge Ludvig den 14. Og så måtte Danmark pænt aflevere de landområder tilbage til Sverige, som de ellers lige havde vundet. Sikke noget bras. Christian den 5. fik 7 børn med sin kone og 6 børn med sin elskerinde, der som tak blev udnævnt som grevinde af Samsø. Han elskede at ride på jagt, men han blev desværre dræbt i dyrehaven, da en rasende hjort gik løs på ham. Too bad. Det var historien om, da Danmark fik enevælde. Hvad synes du er bedst? Er det, når én bestemmer, eller er det, når man prøver at blive enige? Hvem skal bestemme? Er det de klogeste? Er det de stærkeste? Og hvad gør man egentlig, hvis man ikke kan blive enige? Danmark gennem tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gelling og Hammershus. Kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år. Du har charme. Bølgende hår. Hvis vi fagner den verden, vi ikke forstår,